This is your emergency broadcast system announcing the commencement of the weekly ritual sanctioned by the government. Any and all crime, including massive PRs, will be legal for 12 continuous hours. Blood Christ beat. Så bro! Fucking push! Let's go! Kom så bro, kom så! Yes! En mere! Easy! Up! Yo, what? Det er dead stop det der! Sindssygt! Det er dead stop, kom så! Kom så bro! Kom nu bro, kom nu! Yeah, tak! En mere! Giv mig en mere! En mere, kom nu! Up! Yes! Woo! Oh my god! Oh yeah! Relax in position. Close your eyes. Kom nu, bro! Træk vejret, se det for dig, træk vejret. Let's go, records! Someone else is here. Let's go! Let's go, bro! Det er nu! Nu, let's go, extend! Whoop! Easy, money! Yeah, bro, let's go! Press! Easy! Let's go! Sindssygt, bro! Sindssygt sæt! Fucking send it! Let's go, bro! Push! Yeah, tak! Yes, bro! Fyr! Bam! Let's go, fortsæt! Kom så! Blot! En mere! Woo! Kom så, bro! Up! Yes! Woo! Det er nu, bro! Vi skal fucking rykke os, vi skal videre! Ingen stagnering! Kom så! Giv mig et hold, bro! Giv mig et hold! Yes! Åh, det er... Kom nu! Yes! Op! Woo! Yo! Ja, kom så! Sindssygt, bro! Kom nu! Sindssygt, bro! Yo! No way! Yo!
Easy. Let's go, bro. Give it pace. Let's go, bro. Pace. Ja, tak. Easy, easy. 4 hurtigt, bro. 4 hurtigt. Ja, tak. En mere, bro. Ja, tak. Easy. PlayStation came with a new grip. Yes, bro. Yeah. Let's go. Sindssygt. Ikke har det der weekly goal. Fordi hvis du ikke havde, jeg ved jo godt, hvad jeg skal lave næste fredag, men hvis jeg ikke havde det der, så var chancen for, at jeg lige pludselig bare prøvede et eller andet. Ja, det er klart, så står du der, og 100%, så står man jo der en eller anden hype-dag med 10 andre atleter. Det er hype. Skal lave noget hurtigt, skal lave noget nøjeren. Ja. Og så fik du inspiration fra ham den anden, som havde på en helt anden retning. Ja, og så laver du noget, og det måske, du kan sikkert gøre det på dagen. Ja. Stilet. Nu er det lige smadret 3 ugers volume. Det er det samme som vægtløftning. Du er vant til at løfte 100 kilo. Nogle gange 120. Så vælger du en dag at sige, fordi fucking Liveren og Valentin og God knows who står der, så skal jeg lave 130 kilo. Boom. 150. Ja. Så står der også bare der næste halvanden uge, uden at træne jo. Ja. Og så skal du op igen, skrue op for intensity langsomt. Det er faktisk farligt ved også at have group sessions. Ja, så hvis man det hyper der hinanden for meget op, uden at have den knowledge bag det, ja, så kan man hurtigt ryge over de her boldgader, men man bliver så fatigued, at man skal holde ugers fri efter. Det er faktisk derfor, at en 1-2 sæt starter-sæt, hvor det er intenst, det er nok. Det er i hvert fald virket for dig, det er i hvert fald virket for mig. Og vi er to vidt forskellige sådan genetics. Ja. Så det viser bare, det virker. At hvis du har 1-2 afhængig af energiniveau og sådan noget, og confidence, brug det på fuld intensitet. Og så resten, du kan stadig slå noget. Du kan godt slå noget, som du er så stærk i, at det ikke er en fuld max intensity. Ja. Og resten skal ikke være intensitet. Men det er svært at gøre, når man står der 20 mennesker og hyper det op. Det er næsten umuligt. Ja. Det er næsten umuligt. Det er derfor, man folk stagnerer jo. Hvis så gør I det der, og så står de alene i gym dagen efter. Nej. Ja. Sådan adaptation, det hedder sådan noget her. Ja. Det hedder ikke sådan, når du lader lige 10 sekunder straddle hold i en ny form. Nu kan jeg altid det. Det findes ikke det der. Nej. Så skal du prøve at gøre det. Snart. Så skal du kan lige sneak det, du kan lige dufte til det. Og så ved du, okay, det er faktisk, det kan jeg gøre. Det er inden for cable, det er lige rundt om hjørnet. Så boom, så justify will work til det. Gør det lidt oftere. Og så mærker du det lidt oftere. Boom, så gør du det hver træning jo. Ja. Så Det er det. Det er helt gradvist. ja. Man kunne også godt gå ind og så sige, fuck det, nu laver jeg bare full planes. Det kunne man godt. Du havde faktisk en episode her for nylig, hvor du lige skulle prøve det. Ja, jeg skulle prøve det. Der fik man lige clarification på det igen. Ja, det er virkelig, det er rigtigt. Fordi man vil gerne se, okay, alt det straddle volume, jeg har lavet nu, og sådan noget, alt det work, jeg har lavet i sidste 5 måneder, altså, hvor lang er jeg for fuld? Og så kunne man godt. Men det fuckede mig også op. Men det var ikke svært. Det var ikke failure. Det var interpress easy. Men fordi det er ude af rytme, jeg er ikke vant til at lave fuld. Jeg er ikke vant til det der. Jeg er ikke vant til at gå præcis på den måde. Så var kroppen, der fik et chok jo. Ja. Og så står man der, nu skal jeg reste en dag mere, end jeg behøvede. Det vil sige, det er 6 sæt potentielt af planes, jeg har misset. Fordi jeg skulle lave et fuld. Det giver ikke mening jo. Det er ikke, hvis man ikke er primed op til det. Det var også det der, det var noget andet, hvis du havde primet gradvist. Ja, og du kunne have addet flere sæt til dine lange straddle planes for at få mere og mere intensitet ind i din workout. Men det gik lidt fra det der med stadig kunne have måske 3-4 på din bedste dage, 3-4 lange straddle planes, og så confidence fuld på en random tirsdag. Og det var det der random spontanitet, ikke? Ja, random spontanitet, der var flækket kroppen fuldstændig. Man skal i hvert fald være indstillet på det. Ja. Og jeg tror for mig, altså, det gav mening at gøre stadig i dag, fordi at bare det der med at vide underbevidst, når alt det work, jeg laver, det correlater faktisk til det, jeg skal hen.
Det giver bare sådan en lidt form af sådan af confidence og, sådan, og clarity. Så, men nej, jeg har ikke til mig at gøre det igen. Altså, fuck det der. Good morning, Denmark. It's another beautiful day for the country. Not a single cloud to be seen, and the temperature is on another high. You heard right, this is a perfect day to train calisthenics. Go grab a Red Bull or a Monster Energy drink if you are that type and full sense of planches and fun level. Oh shit! 2, godt på sidste. 3, godt. Press! Op. Ja, det er godt. Fortsæt. Ja, god negativ. Op. Sindssygt. Ja, tak. Kom nu. Op. Sådan. Godt, Noah. Kom så. Ja, tak. Kom nu, maskinen. Op. Sådan. Godt. God negativ. Op. Let's go, bro. Fucking send. Go. Let's go. Kom nu. Ja, hold nu overskud. Fuld overskud. Delete. Det var sindssygt, det der. Det tror jeg. 10 seconds. Kom nu, bro. Ja, G. Yes. Sindssygt. Oh my god. Sindssygt. Kom så, bro. Fucking full send. 6 presses. Kom nu. Boom. Kom så. 2. Yes. Flot speed. Keep the pace. 3. Easy, bro. Du er fucking nem. Kom nu. Overskud. 4. Op. Let's go. Kom. Hold der. Kom så. Shit. Op. Ja, tak. Kom så. Oh shit. Yes, bro. Yes.
Every night I stay up getting high to the point where my body is falling asleep. Gotta catch up with my eyes, I can't shut them, I'm struggling to see. Cocaine machine. The days and I feel it down low.